Og er så fredeligt her. Vi er nemlig på landet. Nærmere bestemt, at vi vil skulle leve og lige tæt ved ligger Roskilde Fjord. Vi er her, fordi vi skal ud og besøge nogle helt specielle dyr, nemlig alpakaer. Hvad er det med dem? Hvad man her siger, at de er så rolige, og deres ro nærmest smitter. Vi må se, om vi kan møde nogle af dem, og se, om det passer. Og derfor skal vi ind og snakke med søs, der bor her. Hun ved alt om alpakaer. Det handler om alpakaer, og det er derfor, vi står her. Hvad er, den for, hvad er det for et dyr, hvis du skal beskrive det? Det er et meget stille dyr. Vi, vi hører dem stort set aldrig. Vi hører dem kun i situationer, hvor der måske er en rev på besøg, eller de ser et, en hund, der går for tæt på deres indhegning. Så laver de nogle høje skrig, nærmest lidt skryden, ligesom et æsel, og stiller sig op og bliver så store, de nu kan. Og prøver at jage det her dyr ud. Lykkes det? Ja, det gør det. Det var jo derfor, at vi fik dem øh, i tidernes morgen, for ja, i 17 startede vi med de første. Og det var på grund af, at vi fik besøg af reven hele tiden i vores øh, øh, hønsegård. at den kom en mængde om en gang om ugen og, og tog alle hønsene. Og øh, på det tidspunkt, der aflagde jeg rigtig mange høns til at kunne lave alle æggeskalsfarverne. Øh, og hver gang jeg havde hønseholdet og den hane, der passede til den høne til at lave en olivenfarvet skal, øh, så kom reven og tog den. Og så var jeg inde og bugle. er der ikke et eller andet dyr, der ikke kan lide reve? Og så øh, da jeg kom man kan sige, ud af Europa og lige pludselig havnede i Australien, så så jeg, at det var sådan egentlig meget normalt, at man satte alpakker ind i hønseflokke, kalkuner, ved for os og, og gik og patruljerede. Så det, det er det, vi skal. Øh, så vi fandt så tre til salg, øh, hvor den ene er et mix mellem en alpaka og en lama, og så de to andre er lamaer. Eller alpakker, ja. Ja, fordi man tænker umiddelbart lama. Er de, men de er i familie? De er familie med lamaen, men er fedt og kusiner og så sådan, ja. har hver deres stamfædre, ja. og som mødes op i, i, hele kamelfamilien. Ja. og de, det er jo ikke et, et dansk dyr på nogen måde? Overhovedet ikke, nej. Sydamerika, der har de dem en masse, så du nærmest går ind i dem jo. Der er jo og i Peru har jeg lavet mig fortælle, at der er mellem 4 og 5 millioner alpakker. Okay, så klimaet her gør ikke noget? Det er de ligeglade med. Ja. De har jo øh, uld og beskyttelse, beskyttelse til at, at kunne holde sig varme i vores vinter også. Og man skal jo også huske, at selvom du er i Sydamerika, så har du også bjergeområder, hvor ja, det er der det. er det. koldt. Andesbjergene, hvor de vel oprindeligt kommer fra, kunne jeg forestille mig. Ja, lige præcis. Det er, hvad kan man sige, det er jo hele vestkysten ned, der egentlig har alpakkerne. Når du går over til Peru og Argentina, Chile ned, der, der kommer de fra. Og ulden må vi vende tilbage til senere, for det er jo, når man siger alpakker, så er man, der nogen, siger, at alpaka det er noget uld, men det kan vi lige kigge på. Det er også på. det, de er. Ja. Helt og er aldeles til uld og ja. ikke noget andet. En alpaka øh, kan jo ikke laste for dig. Den kan ikke bære noget. Måske en, en lille madpakke sådan her, men den kan ikke bære noget. Ja. Den er afledt til uld, hvor imod den er af, eller kan også bære noget for dig og har gået øh, med indkærne også og, og haft last på ryggen. Men, men det, er jo ikke, det er jo selvfølgelig ulden, der gør, at I har taget dem, men det er også nogle helt andre egenskaber, I har valgt dem på grund af. Hvad er det, der er helt særligt ved alpaka? Altså, vi, man kan sige, vi, vi tog dem jo ikke på ulden. Jeg kendte intet til uld, da jeg startede. Slet ikke. Det, det, det var hønse, Æh, det var kun hønsene. Skramrende. Det, er alt, at det var kun høns, hønsene, det drejede sig om. Æh, og så var der jo lige pludselig en masse damer der kunne strikke det kan jeg heller ikke øh, som øh, begyndte at sige hvad gør I med ulden og det var sådan øh, ja det ved vi faktisk ikke endnu. Øh, og, og så er vi kommet ind i at få lavet garn og, og dyner af vores egen dyr osv. så videre så videre men det var ikke på grund af ulden at vi godt kunne tænke os at være uldproducenter på nogen måde og det er man jo heller ikke ved sådan en lille flok her men det var ikke det. Vi, bare, vi skulle kun have tre til at starte med. Øh, og og så, så blev vi så fascineret af dem, altså roen ved dem, og det der, at man skal give lidt for at få. Det nytter ikke noget, at man kommer bullerne ud til dem, og, og, eller løber hen til dem, men så er de bare gået med det samme. Du skal have roen, og du skal bevæge dig roligt, og du skal ikke have armene op over hovedet, men så, så, så er de gået. Så du er nødt til at komme ned i gear, og være rolig for at være sammen med dem. Og det kan jeg rigtig godt lide. Og, og det er jo også det, der sker, når vi går tur med dem. Vi har de der walks, som vi kalder dem, hvor man booker en tur og har alpakaen i grime og en snor og går med alpakaen. En alpaka, nu ved jeg ikke, om vi kan se dem nu, men de har vanvittig god tid. De, de, de skynder sig aldrig. Så en walk med en alpaka går meget langsomt. Du kan ikke have travlt, fordi den, den går bare ikke hurtigere. Så du er nødt til at være rolig og egentlig bare være i det. Og så kan man sige, der er jo ikke ret mange, der har været ude, så altså, har haft, været ude at gå med en alpaka eller været tæt på den. Så når, når, man kommer herud og, og så går den der tur, så, så, bliver du så fokuseret på det dyr, fordi det er en mærkelig skabning, og du opdager mere og mere, når du går med den, altså, at den lige pludselig at den går pasgang og tænderne i undermunden, så den går og, og ser lidt pusseløjelig ud. Også er tre mavekammer, det er også underligt dyr. Så du glemmer tid og sted. Men hvordan kom I på, at det var dyren, dyrets øh, psyke, kan man sige, som I ville øh, bruge til noget? Jamen det var egentlig, øh, når man går ud i sådan nogle lidt specielle ting, så, så mødes man jo i grupper. Og det er jo igen, øh, for eksempel Facebook, øh, hvor jeg, jeg ligesom dengang mødte nogen, der havde alpakker, men ude i, ikke i, i, ude for Danmark. Og der, øh, var der en, jeg skrev meget sammen med, en over i England, og han havde alpakaer, hvor de også gik tur med dem. Jeg tænker, det er da egentlig ret sjovt at gøre. Og så købte vi så to ekstra alpakaer, som var grimevandte, og så til dem skal vi ud og gå med. Det skal vi gøre. Og det blev mødt sådan lidt af, altså der var ingen, der troede på det, og min far, han lå og vred sig på gulvet og grinsede på den sagde, at det er det, at du får aldrig nogen til at komme ud til dig og, og vælge det. Øh, men det vilde folk jo, kan vi jo se nu, og det, det har jo slet ikke stoppet på noget tidspunkt. Øh, så... Øh, så, så det blev sådan lidt, at han gjorde det derovre, og så siger han, det kan du da også gøre, du kan jo bare gøre det lørdag søndag til at starte med. og Så er så det sådan blevet udviklet, og så har vi jo sådan, hvad kan man sige, selv bygget på, hvad vi nu synes, øh, hvordan det skulle være. Man forstår måske godt den skepsis, som dit far også viste, fordi når man lige kigger på dem, ja. altså de har en meget speciel frosyr, det må jeg godt sige, selvom du er en dedikeret ja. alpakaelsker. Deres tandsætter måske heller ikke lige det flotteste, men det er i hvert fald særpræget. Ja. Er der ikke nogen, der synes, det er en underlig branche, jeg er i? Jo, men de kommer jo alligevel, fordi det er så underligt, så de vil gerne se det. Så jo, helt sikkert. Det er fuldstændig mærkeligt, og vi ser jo også tit, at øh, der kommer nogen herud den anden dag, der kom der en mand med sådan helt mærker i panden og sådan noget, hvor han havde haft bind for øjnene hele vejen herud, fordi at det var hans fødselsdagsgave. Øh, så der er jo mange, der får det som en overraskelse at komme herud, og, og det, det er ret sjovt. Så, så jo, det er mærkeligt. Men lad os prøve at kigge lidt nærmere på en af dem, hvis vi kan det. Ja. <laughs> nu har vi så en her, som gerne vil snakke med dig. Ja. Hvem er det? Det er Tjelfe, og Hej, Tjelfe. han er jo født herude hos os. Ja. Øhm, og, altså det der jo er med en alpaka, som også mange der kommer herud, sådan vi vil gerne have en alpaka, det er jo, at når en alpaka bliver født, så øh, kigger man, at den okay, at det håbehængst, øh, hvor meget vejer den, og, og har den det godt, og har mor det godt. Og så lader man den være derfra så lærer den det næste minimum halve år at være alpaka. Og lærer lære af flokken, hvad, hvad, hvordan opfører man sig. Så der går du ikke og kæler med den. Der er jo mange, der også siger, hvorfor lærer de ikke at få grin på helt for, for små. Og det gør vi ikke. Vi lader dem være alpaka i, i den der, øh, op til ja, de der 6-8 måneder helt og aldeles. Og så når de ligesom er klar til at komme til os. De kan også være meget klar til at komme til os, hvad kan man sige, når de er helt er følge, men der, altså der afviser vi dem, fordi de skal lære at være alpaka, de skal lære alpakasprog, de skal ikke blive menneskegjort. Og det, det lyder som sådan meget værdigt og stolt dyr, det og sådan, er det. som også kræver lidt respekt. Absolut, altså det, det, det er vigtigt, at man at man respekterer dyret, hvordan at den skal lære at være alpaka. Eller lama for den sags skyld, når man er derovre. Fordi du kan ødelægge, altså man kan jo fuldstændig ødelægge. Man ser de mest nuttede videoer inde på YouTube med alpaka, der går rundt i en lejlighed osv. Og, og, og det er jo i mine øjne fuldstændig misforstået. Og, og du kan få et dyr, der, der når den så bliver voksen... Så lige pludselig ved den jo ikke, hvad den er, ja. og så kan du have en der springer op af dig og altså laver nogle fuldstændig mærkelige ting, der ikke har den der. Og recipe. det er ikke bare lige en bomuldshund, vi snakker Nej, om. Nej, det, det er det jo er ikke. Altså det er jo ikke dyr. fordi at, at, men det er jo ikke sjovt at blive øh, løbet ned af 70 Nej. kilo, der kommer bagfra. Så, så og, og det er jo synd for dyret at ikke vide, hvad man er. Så man har selv en indflydelse på dyrets øh, udvikling. Det vil jeg helt sikkert sige, at man har. Men de har også hver sin personlighed, har de ikke? Absolut, jo. Altså nu er Tjalfe, der står her. Ja. Hvorfor en personlighed har du? Tjalfe, han er sådan hulter til bulter, og teenager i øjeblikket jo. Ja. Øh, og alle elsker Tjalfe, fordi altså, han, er jo, han har ikke kan man kan berøringsangsten, som mange andre... Nej, for kan. det er jo ikke et klappedyr. Det er ikke et klappedyr. Det er der ingen af vores alpakker, der er. Man kan røre dem, øh, nogle af dem, og dem, der ikke vil røres ved, det respekterer vi. Ja, de, og det, de går bare. Der er no, masser herude, så, eller masser, så mange har vi heller ikke, men altså, der er nogle af dem, der aldrig er med på god tur, fordi man kan se, det kan de ikke lide. Altså, det, det er sådan, den nærmest står, og den gør det, men det, det er ikke noget, den bryder sig om. Nå. Så skal den ikke det. Øh, alle vores dyr skal være håndterbare. Det er jo en anden snak, og der, der, kan også være noget, man ikke kan lide, men, men, det skal man. Man skal kunne få en grime på og, og kunne lige stå og, og, blive ordnet. Vi skal kigge dem igennem flere gange om året og se, hvordan ser det ud. Og de skal også ud. kunne fungere med et publikum, ikke? Med jo, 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 selvfølgelig. Vi kan ikke have en, der... Og det er jo det, at man kan risikere ved og menneskeliggøre den så meget, sådan så at, at, den lige pludselig tror, at det er okay at hoppe op af en. Så er det mm. jo ikke fedt at have gårdbesøg og have en alpaka springende op på ryggen. Men når, I nu, øh, når nu de møder fremmede mennesker, der kommer her for at have en alpaka walk, ja. øh, afspørger de så den personlighed, folk har? Eller hvordan kombinerer det I dem? Det sker med... så tit, og jeg kan jo ikke øh, sige andet end, at der er nogen med ind over, enten er det derfra eller derfra, jeg ved det ikke. Men ofte så øh, jamen så er det hulter til bulter-mennesket, der egentlig lander der. Og jeg kigger jo kun på at lige høre, hvor, hvor er vi henne? Er der nogen, der er bange for dyr, eller hvordan er det? Øh, og ofte så, jamen, så siger de, gud, det er jo fuldstændig som at se dig eller dig, altså når, når, når dem, der er ude og gå med dem. Så... så det er både dyr, der har en personlighed som udgangspunkt, men så tager det også og tilpasser sig at det er menneske, den skal gå med. Ja, det vil jeg sige. Vi har jo... Øh... Altså for eksempel vores store Columbus, en stor hvid en, han er også lidt hulter til buller. Men hvis han mærker, at det er et menneske, der har brug for meget ro og meget, altså så går han jo som en førerhund. Han har været De har gået med blinde også. Ja, hvordan går det? Men øh, øh, altså, jamen, jeg var meget sådan, ah, da de bookede, eller gerne ville booke, så tænkte kan vi det? Altså tør vi det? Og øh, det turde de. Og, og alpakkerne mærker den der forsigtighed, Ui. som blinde måske har. Ja. Og de gik som førerhunde, ja. og jeg var selv helt målløs. Altså, det er ikke fordi, de ikke går pænt, for det gør de jo selvfølgelig, fordi de er vant til det. Men altså, nogen kan jo godt sådan lige skulle græse lidt, og nogen. Det gjorde de slet ikke. De gik simpelthen. Jeg var helt målløs. Men vi skal ud og prøve at gå lidt. Øhm, og det, nu er jeg så på det, du har fortalt, hvad for en alpaka ville passe til mig. Ja, jeg vil passe til dig. Ja, nu er jeg spændt. Jamen, du kunne jo godt for eksempel gå med med Tjalfe. Du kunne også gå med Mjølner. Jeg vil egentlig mere sige, at du kunne være sådan en Mjølner-type. Skal vi gå hen og hilse på ham? Lad os prøve at se en gang, om, om vi passer sammen. Mjølner. Men det er ikke Mjølner. Nå, det er ikke Mjølner, så er det er derfor, du ikke vil snakke. Ej, Tjalfe. det nok. Ja, var god nok. Den var god nok. Jeg Jesper, jeg kunne godt tro, du var ham her. Ja. Øh, og, og, så er jeg spændt på, hvad for egenskaber, du siger, den personlighed er der. Mjølner, han har jo lækker hårfarve. Ja. <laughs> Mjølner, han er sådan en øh, Ja, dejligt. Ja. Han øh, er den, når vi er ude at gå, der har mindst travl. Ja. Kan jeg godt lide. Ja. Ja. Og øh, ham og Birk, der står der den øh, karamelfarve der. Ja. De øh, ender altid nede bagved og bare går og hygger sig. Nej, det er sådan mandeklubben. Det er mandeklubben. Ja. Åh, ja. oh, der har vi jo Columbus. Hej, Columbus. Hej Columbus. Hvad siger du? Columbus var så det øh, første vi øh, købte, øh, ja. der kunne gå i snor. Nej. Det ser ud til, at Columbus har en meget slot uld. Det har han faktisk ikke. Han er ikke? Nej, så Men så Columbus synes selv, at han, han har charme, selvtillid og lækkert hår. Ja, og det og er det rigtig. er også en slags. Ja. Ikke også? Øh, alle ja. elsker Columbus, fordi han faktisk er ret sjov, og han... Se, nu kunne vi få et spyt. Øh, ja, for det fik jeg ikke spurgt om. Man siger altid, at med spytter. Gør ja. det også alpaka, eller er det hele noget sludder? Det er på den måde, at de spytter lige lidt. Øh, altså, hvis vi, du bliver spyttet på nu, så er det jo fordi, at Columbus siger, gå væk æh, til ja. en af de andre. Det er sådan lidt hakkerordnet. Ja, det er mig, der har posen nu, ja. ikke også? Øh, så, så jeg vil sige, over 90 procent af gangene, hvor vi bliver spyttet på, så er det fordi, vi står forkert. Ja. Øh, altså, så, så vil jeg stå her, og så spytter han efter to. Det var ikke to, dig, ikke? det var, det var så er det men ja, de kan spytte, ligesom lægemær. Ja. Nå, Mjølner. Men Mjølner, han er her så det ikke. Han er gået over. <laughs> men så kan du jo lige få en pose, for så bliver du interessant. Ja, så ja, er der det. hullerne her, dem kan vi jo ja, sådan det, som set det, også det støvbad, snakke om. eller... Ja, men det er kun ham, der graver dem. Ja. Det er sket, men de andre vil godt bruge dem. Ja. Og det må de også godt. De må godt, men det er Columbus, der... Og altså, vi har jo... Øh, vi kalder det Area 51 deroppe, hvor øh, altså der var, er det ene hul efter det andet, og de er fuldstændig cirkelformede. Vil du have en? Nå, er, noget? er, det stadig Tjalfe? Det er Tjalfe. Ja, jeg vil godt have en fri hånd, men øh, ja. det kunne da godt være, når vi skal hen til Mjølner, som jeg jo lige skal, skal se, om vi sådan... Om du kan øh, connecte om, lidt om, med ham. Om kemien ham? er god nok, ja. Det var man ikke måtte så meget. Nej, men nu kan jeg give ham noget, så kan du prøve ja. med at lige mærke ham. Så tager du længere ned af halsen. Og han har jo så været i et hul, kan ja, du Ja, du har lige støvbadet lidt. Jeg ja. Man kan godt se den der stolthed, dyrene har. Ja, du vil se den endnu mere ved, ved faktisk. Ja. Altså den der meget, meget ja, er måde, at de står på. Ja. Du ved godt, hvad du er værd. Yeah. Ja. Nej, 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 du ved ja. det Så, Ja, det er torden. Og det er de sådan set også ligeglade med. Ja, åbenbart. Øh, de har slet ikke det der. Nej, lad være. Men hvis du nu siger, nu står jeg her med med mjølner, ja. som ikke får lov at være rigtig. Kom du herhen, mjølner. Okay. Kom herover så går du derud, hvis du kan det, og lige fanger ja. ham. Ja. Hva? Tjalfe, det var ikke dig? Har så skidt da. Du er jo også meget Eller Ellers sød. skal du... Det der, det er Birk. Det er Birk. Jamen altså... Jeg kan <laughs> godt se, at Tjalfe er mørkere. Ja, Ja. men de er brødre faktisk. Ja Okay. Men nu skal jeg... Jeg vil hen til... Du vil hen til Mjølner, så ja, prøv du bare skal... at, at gå udenom, og jeg holder ja. dem her i skak herovre, tror ja. jeg. Ja. Så Mjølner. Mjølner og røst pose. Jamen, det er ufattig, så nysgerrig, I er. I er sådan set ikke ringet op. Nej, nu er det Mjølner, som er min mate her. Og Mjølner, var. Er, er, vi brødre? Mjølner er lidt forsigtig. Kun lige nu. Ja. Så, ja. For han er ikke forsigtig heller, når du, når du giver ham mad. <laughs> nej. Nej, nej, men han har Det skal han jo have at du også en, der skal iske? Ja. Men hvad nu, hvis... Nu har vi snakket meget om ro. Ja. Om, at de har den der ro. Hvad nu, hvis jeg kom og var meget anspændt, og du alligevel sagde, at det er jer to, der skal gå sammen? Altså, de vil jo... Øh... Vil de reagere på det? Ja. Øh... Han vil højst sandsynligt ikke spise hoster til at starte med. Nej. Så først når du ligesom er, altså du, du kan heller ikke komme ret langt øh, ved at være, fordi de gider ikke gå med dig hurtigt. Så du, du bliver nødt til, altså det kan ikke lade sig gøre at gå med dem hurtigt. Så jeg kan ikke sige, at jeg har haft en travl dag på kontoret, jeg er lidt anspændt og stresset, jeg har brug for en alpaka -walk, og så kommer jeg og siger, hjælp mig. Jo, det kan du godt, men du kan ikke sige til mig, at øh, jeg har kun øh, 40 minutter, så der skal jeg være tilbage. Hvad sker der, der? Går de langsomt? De går, øh, de går så langsomt, så øh, <lødder> Så de går sådan her. Ja. Så du kan ikke øh, komme øh, med... Øh, der er brug for tålmodighed. Du skal have tålmodighed. Og masser af tid. Og altså, ja, det kan jo lyde... Øh, ja, det vil jeg ikke. Men nogle gange, altså, så er man nødt til at lige stå lidt og trække vejret. Og det har man da også godt af, måske. Ja. For der, man kan se, eller forestille sig, når de holder en pause, for nu vil de have græs. De holder så, så er der jo, ikke noget, vi kan gøre ved det? Nej. De holder jo masser af pauser på en, på en god tur. Og øh, hvad hedder det? Øh, der tager vi jo også billeder, hvis folk ønsker det. Og, og der rører vi jo også ved, ved alpakkerne, når vi står stille. Så, så altså du kan ikke drøne afsted. Det er umuligt. Nej. Det, det kan du ikke. Og det er det, der gør, at man kommer ned i tempo, når man er på en walk. Ja. Og så igen også, når du bare kigger på dem, altså så, så tror jeg, du glemmer lidt kontoret. Altså, der er så mange, der kommer herud, hvor jeg siger, Gud, jeg har slet ikke tænkt på min skilsmisse, min chef, min et eller andet. Altså, at de lige har pff, den der times tid, hvor de glemmer det. Hvem er det, der booker hos jer? Alle. Jeg kan ikke sige det. Det er ikke folk med særlige behov, kan man sige. Det Nej. Nej, vi prøver at analysere. Min, min mand elsker at analysere og lave kurver på alt muligt. Øh, og det har vi opgivet, fordi der er ikke nogen rød tråd i, hvem mm. det er, der bukker. Slet ikke. Øh. Men det er ikke polddrabben-begivenheder, det Vi har nogle få, øh, og det må det også godt være, men det er jo selvfølgelig, hvor at dyrene bliver respekteret. Ja. Man kommer ikke fuldt herud. Eller det er på, på dyrenes måde. betingelser. Det er på dyrenes betingelser. Så kan vi godt have en lille øh, hvor, Og vi starter jo altid gåturene enten kl. 10 eller kl. 11. Og det er kl. 4, hvis man gerne vil have det. Det er kl. 10 eller 11. Og så får dyrene lov til at være dyr bagefter. Øh, så hvis man har en polterarpe, der passer til, at man starter og kommer herud, og, så er det okay. Vi har også firmaarrangementer herude, og hvis det er igen, at vi kan starte hen ad formiddagen, så er det fint. Man skal bare ikke være højrøstet, og, og hvis man kan det så, det, så er det helt okay. Hvad siger gæsterne bagefter, efter sådan en tur? Øh, ja, mange er helt høje, og sådan, øh, men sådan, jamen det virker helt sindssygt at stå og sige det, men altså, nærmest sådan en helt lykkefølelse. Ja, altså, ej tusind, altså, mm tak, og for mange kommer igen. og Vi får julekort for nogen, der har været herude, og altså mange tilkendegivelser hele tiden, øh, som jeg ikke tror, jeg påtaget, for de kunne jo bare egentlig betale og gå og så sige, jamen det var fint. Mm -hmm. øh, men der er mange, der er sådan har lidt, øh, altså lidt længere om at gå, fordi de har lidt svært ved at slippe det. Og det er også okay, altså vi har ikke tid på, men øh, jeg tænker, hvis, hvis det bare var gå og så videre, jamen så, så, så kørte man jo, når man ja. var færdig. Ja. Jamen jeg kan godt føle det, altså de dyr, jeg har snakket med, der, der sker der et eller andet. Der sker noget, ja. ja. vi snakkede jo før om øh, ulden, som jo ikke er helt uvæsentlig, når man snakker alpaka. Ja. Og det så her, I sælger uld fra alpaka. Sælger I helt rå uld også? Vi sælger også rå uld. Øh, sække med rå uld til dem, der gerne vil håndspinde. Men øh, som... Øh, som hovedregel, så sælger vi vores uld. Øh, Hvert dyr bliver klippet for sig. Jeg er, hiver ulden ned. Øh, første, anden sortering laver det. Øh, i sække, og så øh, med navn på det dyr, der bliver klippet, og så ned i sækken med tjalfø. Øh, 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 jeg har simpelthen taget det og holdt det adskilt, dyr for dyr. Ja. Yeah. Så, når Birk og har Birk været... kan jeg godt huske. Om kan du godt ja. huske, ja. Når Birk, han har været på bordet, ned i sækken med ham, Birk på, og lukke. Næste dyr, bum, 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 og sådan. Så sender vi det til et øh, spinneri ned i Polen, som kun tager alpaka ind, og det er ikke ret stort, det er spænderi, så de er meget lydhøre for hvad vi godt kunne tænke os. Ja. Så vi vil godt have birk for sig. Vi vil gerne have muning for sig. Vi vil have dem alle sammen for sig. Men det fungerer sådan her, at de simpelthen kommer hjem i garnfed, så du kan strikke dig en svitter af lige den alpaka, du har lyst til. Som du måske har været ude at gå med. Som man har været ude og gå med ofte, ja. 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 Så ud over det med vores eget uld, så får vi lavet dyner og hovedpuder. Og det her det er bare en juniordyne, men princippet er det samme. En øh, en stor trommel, de laver øh, øh, indmaden af alpakauld kun. Der bliver til sådan en tynd plade, og så ind i en bomuld, og så bliver lavet i kanaler, ikke? Det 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 vi selv producerer her. Men så ligger der også altså, øh, Ja, så ligger der noget andet. Der ligger også noget andet og, <laughs> og, og, og hvem øh, strækker så, det er jo ikke dig kan jeg forstå. Nej det er det ikke. Alt andet, vi har, det bliver importeret fra Peru og USA. Så øh, der sidder nogen derovre og laver en hel masse. Så. Og, øh, er det, det er typisk svætter, huer? Vi, jeg vil næsten sige, vi har jo nok næsten snart alt. Ikke? Æh, vandter, hure, tæpper, øh, halsterklæder, vanter, huer, benvarmer, tæpper, sjaler, pontjord. <laughs> vi, har, øh, vi har nok hvad man kan få i alpakker, sutsko. Øh. Så hvis man har haft en god dag, når man har haft en god dag med at gå med en alpaka og opfaldet helt ned, så kan man få det minde med sig hjem. I, det kan man. I, øh, i form af en, en sweater. Inder. Eller, en bamse. Dem, er der jo, altså, dem kan man også godt lide. Ja, så man kan huske det. Ja. Eller lidt garn, man ikke nænder at bruge, fordi der står ens yndlingsalpakkes yeah. navn på. Ja, yeah. Det, det er rigtigt. Det, det kan man gøre. Og, og det man kan sige, vi har jo mere garn, end, end det, vi selv kan producere. Det halve af vores flok derude er købt i Sverige. Og hos ham, Jørgen, derover, der køber jeg ekstra råuld, for vi, vi har ikke nok til et helt år i vores eget garn. Så vi køber ekstra uld der. Og dem, hvor vi hedder et nummer, som sådan her. Jamen, det er så uld over for hjørnen, mm. som øh, højst sandsynligt kan være bedre end vores. Men, når man hedder et eller andet, så er det ja. altså den. Så, så bliver man solgt. Ja. Ja. Så øh, på den måde fungerer det. Ja. Og her har vi så en af de... Er det, det fra det Sydamerika? Det er, er fra Peru. Ja. ja, det er dem, vi også importerer det over. Den er så børstet, denne her. Du kan jo prøve at mærke. Det er, utroligt. Det er meget rart, ikke? Ja. ja. Og hvad er det, der der? Jamen, det er jo motivet, som vi, vi, ser. jeg vil tro, det er et inka-motiv, fordi den går igen i plader og på huerne. Og sådan, så det, det, må være det motiv, der ligesom symboliserer alpaka-lamaen, som vi ser på mange af vores produkter. Og så sluttede vi også med alpakaen. Ja. Tak skal du have, fordi vi måtte komme. Jamen, er velkommen. Godt. Ja, der er noget om det. Ro og afslappning. Og så finder jeg ud af, at min soulmate, det er så en, en alpaka, som godt kan lide at gå bagerst i flokken og hænge ud med de gamle drenge. Så tak til bjølter og tak til Søs, og tak til dig, der kiggede med.